Jeg tror, man skal have 400-500 kroner for en hel årgang. Ej, 400 kroner, det er kun 7 kroner og 70 øre per blad. Altså 400 kroner divideret med 52, det er 7,7 cirka. Så det var ikke mange penge der, når de er gamle der. Hvis man bare skal have lidt penge på sit arbejde, så skal det koste 400-500 kroner for sådan en hel overgang. Eller må folk, de må selv ud og købe. De må købe en masse samling, og så sidde og sortere selv 100-200 timer der. Fordi hvis man køber de der store samlinger, så får man altså rigtig mange dubletter. Så har man lige pludselig 10 af samme nummer eller sådan noget. 75. Så mangler 74, 72. 71, 74. 71, 74. Yes, har vi ikke nogen fra 70'erne? Det har vi ikke. Og 73. Yes, der er 74, yes. Nå, men nu har jeg ikke sorteret dem. Det kunne man selvfølgelig også gøre, der. Yes, to. Nummer 2, 16. Det glemte jeg at gøre. Jeg kan selvfølgelig også gøre det. Jeg kan lige putte nummerorden. Det glemte jeg. De skal selvfølgelig være nummerorden. Det må vi gøre bagefter der. Så som end ikke færdig nu. Yes, det er en 74. Men det kan være lige hurtigt gøre der. Så 75. 75, 24, 49. 41. 43. 46. 17. 42. 2 og 20. Så 2, 4. Så nummer 40. Yes, 40, 41. 42, 43. 76, 76, 19, 47, 50, 11, 40 og 46 her. Ja. 77 er der mange i. Det er 77, 37. 46, 12, 25, 22, 18, så er der 47 og 50, så er der 34, 37, så er der 45, 46, nummer 5. Så 28, 22, 22, 25, 28. Så de åbner. Så 78, 78, 30, 38, 42. Så er der 29, 24, det var så hurtigt. Så den sidste 79,
nummer 50 skal der nok bag i her. 50, 42 og 52. Det er 79, 78, 77, 76 og 75, 74 og 73. Nummer 31 der. Det er ved at være nogle år siden, i starten af 70'erne, det er mange år siden. Det er, der er nogen, der samler på det her, så det er jo sødt, der er putt klistermærker på det, synes jeg. Yes, optaget 53 minutter. Vi har lige et par minutter, vi kan lige gøre det færdigt her. 53 minutter, så splitter den ved... efter 60 splitter ved... Jamen, det er fordi, den splitter ved 15 minutter og 20 sekunder eller sådan noget. Så den splitter fire gange, så splitter den ved, så ved en 61-62 stykker der. Men jeg regner kun med 15 minutter, jo. Ja. Den splitter nærmest ved 15-30. 15 minutter og 30 sekunder. Det kan jeg se på mit video, jeg kan ikke huske det. Eller 15 minutter og 25 sekunder eller sådan noget. Men det er også mange, hvis jeg laver 6 dele, så det er jo 2-3,5 minutter ekstra. ...1972. Og 1971 her. Så kan vi lægge den 69 ovenpå der. Og så 69 her. Så de er ordnet der, så er de klar. De er klar til at blive blandet op med mine der. Så har vi noget, vi kan smide det ud her. Men jeg har altså to papkasser, der står her. Jeg har to papkasser her. Af mine, det er fra 1970'erne her. 1970, en masse her. Jeg ved ikke om det er dubletter og sådan noget. Det er det, vi skal finde ud af her. Det jeg skal finde ud af. Men jeg er ikke helt færdig endnu. Jeg mangler... Jeg har et par stykker, for jeg læste jo min egen der fra 1980-89. Det er dem, der ligger her. De er fra 1980 til 89 her. Jeg har et hæftigt tilbage her. Der er en der. De skal blandes op i de her. De skal blandes op i de her fra 1980'erne her. Og der ligger nogle ekstra hæfter et eller andet sted der. Nu er jeg træt, men du kan godt være, at jeg skulle have sådan en skammel inde her. Også en rygsæk, der står og fylder her. Nej, jeg skal lige hente en skammel, jeg kan lige have sæde på mig. Men vi har ikke mere tid, sådan rigtigt. Det er dubletter her. Kasse med dubletter, det kan selvfølgelig også. Lad os putte dem heroppe her. Oven på de der. Oven på de der, og så en ekstra. Læg kasse med dubletter ned under her.
over på Emma, kan vi se, at vi kan finde det bagefter her. Den skal selvfølgelig ikke være helt fuld. Nej, når man skal stable de kasser her, de må ikke være helt fulde. Når de skal oven på den, faktisk skal tages nogle af dem fra her. Jeg ved ikke, så må vi så laver vi to, så laver vi bare dubletter her. Der er to kasser med dubletter. Man skal tage lige lidt mere på tollerne her. Så bliver de stablet her. Det er dubletter, så der er her, så det er fint nok så. Og så den der kasse, jeg skal ikke stå her, men jeg vil lige stå her nu her. Og lige få tømt det, så dubletter herop. Det her, de her skadede blade her. Defekte ødelagt blade her. Det er Anders Sand ekstra blade, som der er til at læse. Jeg ved ikke, hvor vi skal stille. Bare stille dem over på. Her. Det er sådan nogle store juniorhæfter. Det var noget, jeg ville give. Så er sådan ekstra hæfter her. Nå, de skal også pakkes ud. Det er en fejl, jeg har lavet der. Nej, der er de store juniorhæfter her. De må så lige, jeg må lige lægge dem på her for nu. Nej, de der. De her var dubletter her. Det er rigtigt nok. Men så har jeg pakket alle de her Anders Sand ekstra. De skal jo ikke... Det er ikke nogen, jeg bare skal give væk. De er også blevet krøllet her. Men jeg bliver til at stille kameraet, for jeg kan ikke få fat i dem. Jeg sidder og krøller hæfterne her. Yes. Så vi er ikke færdige nu. Vi er ikke færdige med det. Der er også sommer ekstra. Jeg har lavet det der store pakke nede der. Der er flere ekstra hæfter og sådan noget her. Og så er der to kasser med 70'erne her. Nej, vi kan lægge dem her. Jeg har pakket ned til at give væk her. Det er bare normale dubletter. Den kan ligge ned i sådan en plastik her. Yes, men jeg har det varmt nu. Jeg vil sådan mest overblikket lidt. Skal vi ikke lige sige, at jeg kigger på det? Det må jeg lige tænke over, hvad jeg gør det. Nej, alle de der ekstra hæfter skal pakkes op. Jeg gider ikke mere nu.